Tak for den. Jeg skal nok læse den. Ja, altså, jeg mødte en anden. Jeg gider ikke det her mere. Skal vi nu til det pis igen? Jeg har jo sagt, at jeg skal bare betale ferien tilbage først, ikke? Det har du sagt i 5 år. Det har jeg sgu da ikke. Lige inden du kom, der sad jeg og tænkte på, hvordan det ville være at have et eller andet tøj på kroppen og noget andet. Jeg kan da gøre noget, jeg vil. Nej, du kan ej, Torkild, for du er 40 år. Prøv at se der, for eksempel. Du kan jo ikke sidde i noget. Skal vi ikke køre hjem til dig? Jeg har fundet en, det hedder det da ikke. Jeg var klar. Værsgo. Kæft, mand, jeg kunne have ramt Peter. Du kunne ikke ramme en valg, om du så stod inde i den. Der er blinde kvinder med brændende træben. Du kunne ikke ramme en valg, om du så stod inde i den. Der er blinde kvinder på brændende træben og skidte bedre end dig. Du er min, og du henter den kuffert i nat, det er det forstået. Fuck. Hvad fanden det nede i laver? Det er derfor, du ikke kan undvære de fyre. I er bedst, så bare. Ja, den lov har tænkt. Vi er lige flyttet ind. Jeg får aldrig 4 millioner mellem hænderne igen. Nej, for fanden, mand. Hvor skal vi tage hen? Hvad med Barcelona? Det var det, Hvide Henning fik honoré. Fint, så lad os tage til Barcelona. Okay. Jeg er ligeglad. Det er bare vigtigt, at vi holder lav profil et stykke tid. Hvor længe? Til jeg finder ud af, hvad jeg vil. Det kan jeg ikke. Det kan jeg ikke. Henning har... han har lavet brunch. Og så skal jeg ligge fuldstændig ro i 14 dage. 14 dage? Alle pengene ud. Undskyld. Tak. Hernede skyder vi ikke hinanden. Nej. Hvor er det kraftmus, Michael? Værsgo. Det skulle da ligegyldigt om så... Vi køber samme klap, ikke? Ja. Det skulle da ligegyldigt om så... Om så er der solgt. Tak. Om så han. Klap. Værsgo. Det skulle da ligegyldigt om så er så... Køber. Det skulle da ligegyldigt om så er... Hvad sker der, mand? Det skulle da ligegyldigt om han så er solgt. Det skulle da ligegyldigt, om man så har solgt bazooka til en prøveløs af grønlænder. Jeg skal da have noget rigtig mad. Jeg skal da have et bad. Jeg skal sgu da have noget... Hvad har jeg sagt? Nej, hvor ærgerlig, mand. Det var pisse. Klap. Klar. Værsgo. Det skulle da ligegyldigt, om man så har solgt grønlænder. Værsgo. Vil du gerne ud og køre på en pumpet landevej til Barcelona? For helvede, for fuck, din idiot. Og du skal også tale pænt i øvrigt. Kan I ikke se det? Det er genialt. Ja, de par særlinge, der bor her rundt omkring, de tror, vi er ved at åbne en restaurant. Det eneste, vi skal gøre, det er at gå og sætte en lille smule i stand. Tak. Ja, det er fint. Kan I ikke se det? Det er en genial chance, det her, mand. Ja, de par særlinge, der bor rundt omkring, de tror, vi er ved at åbne en restaurant. Det eneste, vi skal gøre, er at fise lidt rundt og sætte i stand hister her. Så hopper de på den, så er der ingen, der lægger mærke til noget. Jamen, så I mine håndværker. Nej. Vi er ikke dine håndværker. Klap. Kom med koncentration. Klar. Stop. Tak. Jeg er ked af det. Så knikker. Okay, man er klar.
Stefan? Hvad sker der, Stefan? Det er mig selv. Tak. Nej! Var det A.T.? Klar. Værsgo! Halløjsa? Stop. Et bord til 2? Nu. Undskyld. Hvad fanden laver I? Vi jager! Du kan godt skride, Torben. Jeg gider ikke dit prik. Han skal bare lige rase ud, ikke? Lad ham nu være. Jamen, Jeg skal nok sende ham hjem, når vi er færdige. Pis og lort og papir. Hvad er det, jeg siger derefter? Og lad bare det hænge. Sådan der. Værsgo. Torkild, du gør det helt forkert. Du kan slet ikke finde ud af det. Så lad nu Torkild selv, ikke? Hold da op. Jeg har aldrig set nogen være så dårlig til at puste æg. Prøv at se her. Prøv at se her, Torkild. Nu skal jeg vise. Lad lige være. Nu skal jeg vise dig, hvordan du skal gøre. Ej, Søren. så vent lige et sekund. Jeg puster lige op her. Ja. Klar. Værsgo. Altså, det ser jo mærkeligt ud i skallen. Det er ikke det, jeg tror. Du kunne da sagtens have pustet det, ikke? Ja, selvfølgelig kunne du det. Det er en syg høn, der har lagt det æg, det er Torkild. Ja. Jeg er ked af det. Jeg er kraftigt ked af det. Ja. Gør det igen med det samme. Klar. Værsgo. Ja. Man kan sgu også se, at skallen er helt underlig. De glæder sig sådan til at møde dig, Stefan. Ja, det har du sagt. Jeg er sikker på, at de godt vil kunne lide dig. Ej, du skal også møde Karsten, Rolf og Marianne og alle ungerne. De har fået 3 børn, som alle 3 har vand i hovedet. Er det ikke et utroligt tilfælde? Jeg mener, man kunne forstå, hvis det var 2 ud af 3, så var det jo meget sådan normalt. Men altså, 3 ud af 3, det synes jeg alligevel er, altså det er på en måde synd, ikke? Men på de store, der kan man næsten ikke se det mere. Det er kun den lille Morten, han har sådan fået lagt dræn ind, så man skal gå med et år, og det ligner sådan... Det ligner lidt et hårbånd. Hvad sker der her? Hvor er pengene til kufferten, Torkild? Bliv siddende, motherfuckers! Værsgo. Nu skal I bare tage, hvad I vil have. Det er som køller motherfucker. Altså. Tak. Ja, men så svært, man. Der står det et hipperorkester ved siden af. Men. Gør det igen. Det er tarveligt, det, mand. Undskyld. Kør videre. Sorry. Og kig over på dem, Ulrik. Det er ikke komplet umuligt. Kig over på Nikolaj. Mads. Er mig på?